Pythagoras sætning, som er a i n plus b i n er lig med c i n, ved at sige, at det her kvadrat, det er lige med de her to til sammen. Så først skal vi bevise, at den her firkant herinde, at det er et kvadrat. Og det kan vi se ved, at den her store firkant her, den er bygget op af 4 retvinklede trekanter. Den til sammen danner det her, den her firkant, og vinkelsummen i en retvinklet trekant, det er 180 grader. Og den her det er en retvinkel, det vil sige, at den er 90 grader, så vi kan sige 180 grader minus 90 grader. Og det er tilbage, det er så 90, det vil sige, at de her to vinkler til sammen, de må også give 90. Så når vi ved det, så kan vi sige, at her, de her vinkler, der møder hinanden her, de skal også til sammen give 180 grader, fordi det ligesom er en ret linje. Og vi ved, at de her to vinkler herude, at de til sammen skal give 90 grader. Så det er det samme her, at der så vil være 90 grader tilbage. Så dermed så, at det er sådan ret vinkel, og det er de overalt. Nu har vi vist, at firkanten her er et kvadrat, så arealet af den firkant vil være c gange c. Så arealet af hele den her venstre firkant, det er 4 gange arealet af trekanterne. Og 4, fordi der er 4 af dem. Plus kvadratet, som så er c gange c, altså c i anden. Og herovre der kan vi så gøre det samme ved at sige, at arealet af hele den her firkant, det vil være 4 gange arealet af trekanten c plus a i n og b i n. Og siden vi har det vi skulle bevise, det var jo, at den her firkant er lig med de her to til sammen. Så det vi gør, det er, at vi fjerner de her to, så de er ens på begge sider, kan vi bare sige minus det her, så de ligesom går ud mod hinanden. Og så tilbage står der så c i n er lig med a i n plus b i n, hvilket er Pythagoras sætning. Vi skal bevise Pythagoras sætning, som er a i n plus b i n, ud fra denne her trapez. Det første vi gør, det er, at vi vil bevise, at det er 3 retvinklede trekanter, vi har herinde. Det kan vi sige ved, at vi har 2 retvinklede trekanter her, og derfor må der være en vinkel på 90 grader, både henholdsvis her og her. 90 og 90. Derfor skal disse to vinkler til sammen også give 90 grader, da vinkelsummen af en trekant er 180. Så vi skriver 90 sammen på de her to, som er den samme som den her vinkel. Derfor giver de her 90 plus 90 180 grader. Nu vil vi så også bevise, at denne her også er en retvinklet trekant. Og det må den være, fordi at vi har en ret linje her, og derfor må vinkelsummen også være 180 grader på denne her cirkel. Så her kan vi også skrive 90 grader, og derfor er det en retvinklet trekant. Nu skal vi så videre og bevise Pythagoras sætning. Og måden vi gør det på, det er, at vi først beregner arealet af en trapez, som vi har tegnet her, og bagefter beregner vi arealet af alle 3 trekanter til sammen. Arealet for en trapez, som I ser her, er højde gange x plus y over 2. Det kan vi så også bruge herover, hvor vi ser, at vi har højden, som ligger her. Det kan vi så skrive som a b, som vi har her, a plus b. Og så kan vi så skrive gange med a plus b, som vi ser her, over 2.
Nu kan vi så beregne arealet for de 3 trekanter. Så vi ser her, at vi har højden, som er A, og vi har en halv, som altid indgår i arealet af en trekant, og så har vi B, som er grundlinjen. Så vi kan skrive en halv gange A gange B plus en halv gange A gange B igen, fordi vi skal gøre det 3 gange, plus gange. Og den her gang, så kan vi så tage de 2 C'er, når vi bruger den her trekant, så den hedder C gange C. For de 3 arealer får vi så en halv gange AB plus en halv gange AB plus en halv gange C gange C. Herved kan vi reducere ligningen, så der kommer, og det kan man gøre ved at sige en halv gange AB plus en halv gange AB vil give 1 AB, som vi så bare kan skrive som 1 gange B, som så, og så kan vi så sige videre, sige plus halv, og C gange C, det giver C i anden, så der kommer til at stå C i anden. Nu har vi så 2 arealformler, vi kan sætte op for hinanden. Så her kommer der til at stå A plus B gange A plus B over 2. Herover kommer der til at stå en halv. Nej, herover kommer der til at stå A gange B plus en halv gange C. Nu kan vi så reducere ligningen yderligere, og her kommer der så til at stå parentes A plus B i anden, som er lige med, og vi ganger ind i parentesen herover, så der kommer til at stå 2AB plus, og vi ganger 2 med en halv, så der kommer til at stå 1, og derfor kommer der bare til at stå plus C i anden. Nu kan vi så hæve den her parentes, og dermed kommer der til at stå A i anden plus B i anden plus 2AB er lige med 2AB plus C i anden. Vi vil nu rigtig gerne af med de her 2AB, og måden vi gør det på, det er at vi minuser med 2AB på begge sider. Så der kommer til at stå minus 2AB plus A i anden plus B i anden plus 2AB er lige med 2AB plus C i anden minus 2AB. Nu kan vi så få, nu går 2AB på begge sider af lighedstegnet så ud med hinanden. Herved kommer der så til at stå A i anden plus B i anden, som giver C i anden. Og det er Pythagoras sætning.